Og i modsætning til ham, så har jeg i hvert fald lavet mit selv. Der bliver spurgt om, hvorfor jeg siger det, og det skal du så høre nu. Jeg hedder Peter, og jeg vil begynde med at takke Studstrup Borgerforening for, at de har valgt mig til årets båltaler. Jeg mindes derfor nu tidligere gange, jeg har været her til Sankt Hans, for eksempel helt tilbage i 1973. Der var der telt og levende musik og fadøl opstillet dernede ved vandet, tæt på vandkanten. Det kan jo så passende være inspiration til senere brug, for vi havde det sjovt, dengang jeg 20 år gammel var til Sankt Hans fest hernede. I aften, der vil jeg så sætte børnene lidt i fokus, og de unge. Fra dengang mine egne børn var små, så kan jeg huske, det var en god ting, når dagene blev lysere. Børnene kunne komme ud og lege om aftenen. De var ikke så umulige længere, som i de kolde og våde vintermåneder. Ud og løbe på rulleskøjter med jer, og hvad børn nu ellers bedriver i samme blok, når de leger. Her ved midsommer, så må det jo som børnefamilie så være alle tiders, både for børn og forældre. For dagene findes ikke længere på året. Jeg vil også i aften tage udgangspunkt i Kallevi-skolen lige herhen til venstre. I 1942, nu skal I jo høre efter, I skal høre efter. I 1942 kom min egen mor rejsende helt fra Vestjylland for at arbejde på Kallevi-skolen, som dengang hed Kallevi Sanatorium. Blandt andet tog hun børnene i kirke hver søndag. På vejen op til kirke en dag, så spurgte hun en dag en mand på marken om, hvad klokken var. Og dermed kan man sige, at klokken var slået i slag, for de giftede sig hurtigt, og jeg blev så den fjerde og sidst i børneflokken. Og nu bor jeg så igen på gården deromme mellem Studstrup og Skødstrup. Min mor, hun holdt snart op med at arbejde på sanatoriet, men til gengæld så holdt hun kontakt med nogle af børnene fra kystsanatoriet, hvor svage børn fra storbyen, som trængte til frisk luft, de kom. Selv på sin 90-års fødselsdag her for nogle år siden, som desværre også blev den sidste, så inviterede hun en mand på over 70 år, som havde været elev derhen, og som hun havde stadigvæk adressen på. Han kom godt nok ikke. Nå, jeg holder selv meget af Kallevi, og da jeg er kommet her gennem alle årene, så har jeg også fulgt byudviklingen her i Skødstrup. Og Studstrup, det udmærker sig jo ved at være en blindt vejområde, så det er for rigtig mange blevet en lille god enklave, hvor har et godt sammenhold og har en aktiv borgerforening. Den årlige Sankt Hans fest, den er så også et udtryk for det. Jeg kan for eksempel også huske tilbage i 72, da jeg lige var blevet student, og fejrede Sankt Hans over på den anden side af bugten ved Kalø Slotsruin. Dengang stod verden jo åben for mig, og det sjove og gode her en god generationstid tidligere, det er jo, at det gør den stadig, og det gælder alle sammen. Jeg vil så give børnene den sidste opmærksomhed. Nu skal I høre rigtig godt efter. Husk nu at komme til disse traditionsrige begivenheder, som for eksempel en Sankt Hans aften. Det er god dansk kultur. Verden er blevet større, eller mindre kan man også sige, fordi mange ender langt væk i deres voksenliv. Så er det godt at kunne huske tilbage på Studstrup, Kallevi og vide, det var der vi kom fra, og det var der vi var til Sankt Hans og så heksen flyve til Bloksbjerg. Og for at det skal blive til noget, så vil jeg runde af, så bålet kan blive tændt. Kan I alle have en god aften her på Fiskerhøj, som det jo hedder. Et navn, der om noget fortæller en masse om, hvad vores forfædre bedrev arbejdstiden med. Tak fordi I mødte op og med til at gøre Studstrup Borgerforenings arrangement til et velbesøgt arrangement.